Morten! Kom, Morten. Mere. Fuck, mere. det er stærkt, Morten. En mere. Du kan godt. En mere. En mere. Kom så. En mere. Morten, du kan godt en til. Du kan godt en til. En mere. En mere. Bare tæl stille og roligt opad. Ja. Ja. Kom så, Morten. Kom nu. Ja. En mere. En mere. Kom så, Morten. Fuck, det er godt, Morten. Tænk på en, du havde. Fuck, det er godt, Morten. Fuck, det er stærkt. Fuck, du er et beast, mand. Hvad sker der? Kom så. Kom så, Morten. Du kan fucking godt, mand. Hold da kæft, man. Kom så, Morten. Ja! Woo! Fuck, så mange. Er det her godt? Er det her godt? Ja. Du kan godt mere. Kom så, du kan godt. Du kan godt. Kom så. Sidste 5. Kom så. Bare bliv ved. Du kan godt. Det er fucking stærkt, det der. Kom så, Oller. Det er pissegodt, det der. Du kan sagtens. Kom så, Oller. Du kan sagtens. Kom så. Jo, kom så, Olivia. Stærkt.